Hvilken effekt har det for den voldsramte kvinde at have dig som økonomisk mentor? Det gør det, at jeg tror på, at kvinden kommer videre i sit liv. Kvinden får troen på sig selv. Kvinden får mulighed for at komme videre efter det voldsforhold, som hun har været i. I et voldsforhold er kvinden jo har meget lavt selvværd. Tror ikke på sig selv. Tror ikke på, at de kan noget, dur til noget. Men det, at jeg stiller op og tror på hende og giver hende nogle redskaber til at komme videre på, det tror jeg på, at det giver hende noget, og det gør, at hun får et meget større selvværd, og tror på, at jeg kan godt noget, og jeg dur til noget, kommer videre, og det hjælper både hende, men det hjælper jo så sandelig også hendes børn, som jo også er påvirket af den situation, som hun er i. Børn er jo dem, der påvirkes som noget af det første, for de kan jo godt mærke, at mor ikke har det godt. Men når vi får hjulpet dem, eller får hjulpet kvinden på vej rent økonomisk, jamen så får hun overskuddet i hverdagen til også at tage sig af sine børn på en anden måde, til også at kigge lidt videre frem i forhold til måske job eller andet. Så jeg tror på, at det hjælper hende rigtig, rigtig meget. Det leder til det næste spørgsmål. Er det jobskabende eller fremmende med økonomisk mentorhjælp? Ja, det er jo ikke målbart jobskabende, kan man sige, men jeg tror på, at det, at du får overskud i hverdagen, gør også, at du får overskud til måske at søge job igen, får overskud til at komme på arbejdsmarkedet. Det har jeg da faktisk haft et par enkelte, som har fået ud og fået nogle vikariater og gjort nogle ting. Fordi de ligesom, jamen nu falder de basale ting, for de ligesom styr på. Og det gør jo at troen på dig selv. Igen det her med selvværd. Hvis ikke du har selvværd, så går du heller ikke ud og søger et job. Men i og med, at du kommer til at tro på dig selv, at du får mere tillid eller selvtillid, gør jo, at du også har mulighed for at gå ud og søge et job. Du tror på, at du kan. Så det er ikke en del, vi har inde over det, men jeg tror, at det er, kan man sige, klart en forudsætning for at gøre det. Hvad får dig til at yde frivillig mentorhjælp? Jamen, jeg synes jo, at det er jo simpelthen så givetigt at kunne hjælpe nogen. For mig sådan nogle ret basale ting, som en kompetence, som jeg har, jeg kan give videre på en god måde til at få andre til at komme videre på. Når jeg ser, hvad de har været udsat for, og hvordan deres tilværelse har været, jamen så synes jeg, at jeg giver så lidt af mig selv i det her. Men de her store knus, man kan få af nogle af de her kvinder, når man går derfra, hvor jo man ikke synes, man har gjort noget sådan stort særligt, det gør jo, at man så smiler man hele vejen hjem i bilen. Tak for det.